Jeg hedder Mia Vadsholt. Og jeg hedder Bjørn, og vi byggede i 2018. Ja, vi kom fra et murmester villa med et højt energiforbrug, meget vedligeholdelse, og bare den besparelse fra et billigt hus med en dyr i drift til at købe et hus, som koster lidt mere godt nok, men billig i drift, det var meget rentabelt. Og de siger jo, at det skulle være ligeholdelse i 50 år, snakker de om, ikke? Altså, vi kom fra et hus fra 37, hvor vi skulle lave noget hver eneste år. Så det er jo fantastisk ikke at skulle bruge så meget tid på det. Det er jo ikke et murstenshus. Det er jo det er hårdt tegl, hvor man kan sige, der kan godt lande en mågeklat, men så kommer der en slat regn, og så er den væk. Så vi har ikke haft noget at skulle hense vores tid til på de her 4 år, vi nu har boet her, og været glade for at bo her. En af de ting, vi også faldt for, det var jo, at fra vi havde skrevet under, til vi egentlig kunne flytte ind, der gik meget, meget kort tid i forhold til andre byggerier. For de havde sat huset, til vi så flyttede ind, der gik 7 uger, og så var det nøglefærdigt og har stået uden fejl og mangler. Det er hurtigt. Ja. Det er meget hurtigt.